Hejsa! Det her det er en lidt anderledes videolog, end jeg normalt plejer at lave. Og det er jo fordi, jeg normalt så sidder jeg i min bil osv. Men som du måske ved, så er jeg jo stor fortaler for blandt andet Apple Pay. Og i den her video, der har jeg tænkt mig ganske enkelt at unboxe Apple Pay. Yeah. Men inden jeg lige gør det, så lige lidt først forklaring. Jeg står her i min kones forretning. Vi har en blomsterforretning, det har vi haft i efterhånden rigtig mange år, og derfor så har vi jo selvfølgelig også noget erfaring i med hensyn til, hvad det koster, og hvordan man tager imod betaling på dankort. Og derfor vil jeg lige starte med, inden jeg bokser den her fantastiske kasse her ud, som jo er Apple Pay, vi jo gerne skal have i vores butik, så vil jeg lige starte med at tage dig ned af Memory Lane, med hvordan det var i sin tid, når vi skulle modtage dankort i vores forretning. Og det startede med, at vi havde at fjerne de her terminaler. Den her. Også kendt som fluesmækkeren. Og der gjorde man det, man tog og lagde sit dankort her i den her markering her. Så er der en prægeplade. Så lagde man et stykke, eller et stykke papir ovenpå, med, der var, hvor der var gennemslag på. Og så kørte man lige sådan frem og tilbage. Så er der to gummihjul herinde i. Og de to gummihjul, de prægede så papiret med henholdsvis oplysninger omkring forretningen og med de kortnummeroplysninger, der var på kreditkortet / dankortet. Så skulle kunden så skrive under på det her stykke papir, og så fik kunden så en slip, og så beholdt vi en slip, og så gik vi i banken med, med det stykke papir, og så var det faktisk, kan man sige, beviset for, at der var blevet betalt. Så det var jo virkelig low-end, meget lavpraktisk. Og også hvorfor i bund og grund skide usikkert. Fordi på det stykke papir, der stod der jo fuldstændig alle de oplysninger, du skulle bruge for at kunne misbruge dankortet, / kreditkortet. Lige på den her sikkerhedskoden, som stod bagpå. Men der var alle de andre oplysninger, som kortnummer, udløbsdato og dit navn. Og med de oplysninger, ja, der kunne du jo frit handle på nettet. Så det gik jo ikke ret lang tid før den her banan her, den ville bankerne ikke have. Det var simpelthen for usikkert. Jeg kommer tilbage til den der lidt senere. Og så skulle vi altså have en terminal, og så fik vi os den her. Og den kan du måske huske. Det var sådan noget med, at man kørte kortet igennem her, og så ekspedienten tastede beløb ind på den her. Så sidder der en printer her i. Du må jo ikke spørge mig om, hvorfor jeg har gemt de her terminaler. Det har jeg gjort af en eller anden underlig årsag. Og her var der igen noget papir med sådan et dobbelt gennemslag. Det kan være, jeg kan lige prøve at lukke den op her. Nej, det kan man ikke se mere. Det er pillet ud. Den lavede så også en kopi til kunden. Der sad simpelthen sådan en terroristprinter herinde i, der så printede en masse bogstaver på. Og så skulle kunden igen skrive under på et stykke papir. Og det gik man så. Den skulle man så ikke aflevere i banken. Papiret, det var ens egen kvittering. Så afleverede man så transaktionerne elektronisk via den her terminal. Problemet ved det var, at den brugte magnetstriben. Så på et eller andet tidspunkt så fortalte bankerne, at det var også usikkert, fordi der var der nogle banditter nede sydpå, som havde fundet på, at man kunne da bare lige kopiere de her dankort. Så nu er det ikke godt nok mere med de her magnetstriber. Nu skulle vi have chip, og derfor så skulle vi købe en ny terminal. Og så købte vi sådan en her. Og det her, dem kender I måske også, dem kan I måske også godt huske. Det var den første terminal, sådan rigtig kom, hvor der var chip i her. Så var der en ekspedientdel her, hvor man kunne taste beløbet ind, og så skulle kunden så taste pinkode og godkende over på den anden terminal her. De her maskiner, på et eller andet tidspunkt, så sagde, hvad hedder de, Nets, dengang, ja, det kommer jeg til, nu er de her ikke sikre mere, så nu skal I have en ny terminal. Og så endte det med, at vi måtte investere i den her over. Og den her kan også chip. Den har også magnetstribe. Det er en lidt anden type terminal, hvor man sådan skal taste, altså man skal dreje den over til ekspedienten og dreje den tilbage igen. Og hvorfor nu det? Hvorfor har jeg ikke valgt sådan en terminal her igen? Jo, det er der selvfølgelig en rigtig, rigtig god forklaring på. Forklaringen er, og til alle jer, der tror, at Apple Pay bliver dyrt, og alt andet det er gratis, så kommer forklaringen her. Den her gang, vi havde det her, der skulle vi også købe sådan en terminal her. Det var ikke noget, ikke engang huske, hvad den her kostede. Så den kan jeg ikke huske prisen på. Men jeg kan huske dengang, at de så sagde, at nu var magnetstriben ikke sikker mere.
nu skulle vi have den her terminal. Og den her terminal, den kostede 10.000 kroner. Vi skulle altså uden videre, fordi Net sagde, at det skulle vi på grund af sikkerhed, rimelig nok, så skulle vi slippe 10.000 kroner for den her terminal. Oven i det, så skulle vi betale en, det skal alle, de skal betale det, der hedder en indløsningsaftale til Net, til banken, så at sige, for at få lov til at modtage kreditkort/dankort. Og den afhænger af, hvilke korttyper du skal modtage. Hvis du skal modtage et dankort, skal du give, jeg tror det er 1.000 eller 1.500 kroner om året, og skal du modtage et kreditkort, skal du give cirka det dobbelte. Oven i de der 10.000 plus aftalerne osv., der skal du også betale et gebyr per transaktion som forretningshavende. Og på dankortet, som er det billigste transaktionsgebyr, der skal du give omkring 50 øre per transaktion til Nets. Så det er ikke gratis. Tilbage i 90'erne, der arbejdede jeg med at udvikle kasseterminalsoftware, og faktisk har jeg sådan en kasseterminal stående herovre. Og den består af en touchskærm, en kasse skuffe hernede, du kan ikke se den for blomsterne, så står der en bongprinter derovre, og så står der en PC'er. Og sådan nogen lavede jeg software til tilbage i 90'erne. I 90'erne, hvis vi på sådan en gammel kasseapparat skulle ud her, skulle integrere med en dankortterminal. Og dengang der var det kun Nets' Shashem dankortterminaler, man kunne integrere med. De her de kom meget senere. Så skulle vi som softwarehus betale en licens for at få lov til at få godkendt en integration med en computer eller med et postsystem til dankortterminalen. Der skulle vi give 80.000 kroner for at få lov til at lave en integration. Oven i det, så kunne man jo så tro, at Nets, eller dengang hed det jo pengeinstitutternes betalingsservice, at de havde været så søde at lave et flot API, der gjorde det nemt for os at integrere det. Nej, det havde de selvfølgelig ikke. De sendte nogle tekniske dokumenter om, hvordan RS-232-porten den var opbygget, og så skulle vi jo lave et specielt kabel for overhovedet at kunne forbinde sådan en her med sådan en PC derovre, som i øvrigt kører Windows XP. Og det gør de fleste kasseterminal software, som ligger rundt omkring i supermarkederne, i tankstationerne osv., og de kører stadigvæk Windows XP. Så det har aldrig været gratis for erhvervsdrivende at håndtere dankortterminaler. Aldrig på noget tidspunkt. Her i butikken har vi så nu den her terminal. Den har vi. Vi skulle jo opgradere den herfra. Selvom det her det skulle være så sikkert, og den havde chip, så var den pludselig ikke sikker nok. Så vi skulle købe en ny terminal, kom Nets og sagde. Og vi havde ikke ret meget lyst til at skulle ud og bruge sådan 10.000 kroner igen på at få en ny terminal. Så vi har valgt at leje den her terminal. Og den her terminal, den giver vi hver måned 30-40-50 kroner eller sådan noget, plus moms. Så det vil sige, rundt regnet betaler vi 300 kroner hver måned for den her terminal. Den er så i princippet forberedt på, at vi kan modtage Apple Pay på den, for den har NFC, og den har alle de der forskellige ting, den skal have. Men vi er stadigvæk stavnsbundet til det her monopol af skrald, hvis man kan sige det sådan. Og hvorfor gør man det så? Når nu det er så dyrt som butik at modtage betalinger via de forskellige kort, som kreditkort og dankort og Apple Pay og hvad det nu måtte være. Hvorfor gør vi det så alligevel? Jo, en butik gør det, fordi man vil gerne have den handel hos kunden. Så derfor skal man som butik have mulighed for at kunne modtage alle mulige betalingsmåder. Og som du kan se, så har jeg også her Swip. Det kan du sørge med også betale med her i forretningen. Det er en helt anden sag. Og jeg har en bøn til jer banker, der er tilbage i det her Swip. I stedet for at forsøge at få det til at køre selv, så lav dog for pokker en aftale med Apple og Google, så vi kan få de systemer i stedet for. Men nu til sagen, nu til det hele den her video, den handler om, nemlig unboxing af Apple Pay. Så jeg tager lige og sætter kameraet fast her, eller min iPhone, som det jo er, en plante, der får lov til at agere kamerastativ. Så.
Apple Pay, længe leve nemme betalinger. Og jeg har ikke, som hvis I husker det måske fra gamle dage, den der officielle unboxing Nirosta-kniv, som vi talte om, kendte mor sig så meget om på Living Smart TV. Nej, det her det er helt fuldstændig lavpraktisk. Blomsterbinderens skarpe kniv. Her er det så. I settle dock. Og her, mine damer og herrer, I settle reader. Den her banan her, hvis vi kigger hernede i hjørnet, hvis vi kan zoome tæt på, så læg mærke til, hvad der står der. Apple Pay, Visa, Mastercard, American Express, kontaktløs. Den her banan her, kan vi prøve at snitte den op. Bagpå der står der, get smarter with a free point of sale app, get started at isettle.com. Modtag betalinger, sælg mere osv. Jeg kommer tilbage til iSettle og hvorfor jeg har valgt, at vi skal have iSettle også her i den her blomsterforretning. Når man pænt lukker den op, så er der herinde noget papir. Og det er det sædvanlige, der er nogle klistermærker, der fortæller, at jeg kan sætte på mit bord. I Danmark kan jeg modtage Visa, Mastercard, og så det kan være kontaktløs, ser det ud til. Og i Europa, Visa, Mastercard, American Express, kontaktløs. Og så en vejledning. Den pakker vi lige væk. Så er der et USB-kabel. Mini-USB. Og så er der selve readeren her. Den har en lækker gummi-agtig bagside. Så er der nogle terminaler her. Det kommer jeg til lige om lidt, hvorfor der er det. Her den ende her kan den modtage magnetkort. Og der er til chip i den ende her. Og så er den selvfølgelig i øvrigt kontaktløs. I den anden iSettle-box, som der er med her. Se, hvordan jeg kan lukke den op. Det er en dock. Den skal snittes her. Ups, væk med dig. Er der sådan en fancy smart dock her. Der er nogle sjove skygger på, men sådan er det, når lyset kaster sig ned igennem de her grene her. Jeg prøver at skubbe dem lidt væk. Sådan er det i en blomsterbutik. Og den er nemlig så smart, den her. Den her bandit, den er nemlig genopladelig. Det vil sige, at jeg kan lade den op med det kabel, USB-kabel, og så kan jeg principielt tage den med alle steder, hvor jeg ønsker at tage imod betalinger. Så er der Bluetooth-forbindelse fra den her, og så til den iSettle POS, altså kasseapparats app, som er gratis, hvis man ønsker at bruge iSettle. Herinde er der tilsvarende nogle papirer, noget forklaringer, og så er der docken. Og til den er der, den er på USB, kan jeg se. Der er lidt ledning her, og så kan man montere den i nogle skruer, så man kan montere den på bordet, så den kan dreje rundt. I bunden af dokken, der sidder der sådan to poler. Og det er selvfølgelig, fordi man skal sætte den her i her. Sådan. Og så kan man så sætte den her i en strømforsyning, gætter jeg på. Eller i sin computer, eller hvad det nu måtte være. Og så er fidusen, at den her stand, når den er monteret, så modtager den strøm via kablet her, og kommunikationen til kasseterminalsystemet fungerer så via Bluetooth. Og den her kan så Apple Pay, Visa, Mastercard osv. Der skulle sågar være lys i den her lille diode nede i bunden her. Den her diode her, der viser kunden, at her kan du altså stikke dit kort ind. Så det er ikke Apple Pay som sådan, for det kan vi jo stadigvæk ikke lave en aftale om som forbruger i Danmark. Men alle, der kommer fra udlandet, er nu i stand til at kunne betale med Apple Pay i min kones blomsterforretning. Og hvorfor har jeg så gjort det?
Jo, jeg har gjort det af flere årsager. For det første vil jeg gerne have en konkurrent til Nets. Det er den ene side af sagen. Jeg vil gerne have andre muligheder for at kunne modtage betalinger, end kun gennem via en udbyder i Danmark som forretningshavende. Jeg vil også gerne som forretningshavende kunne give mulighed for, at de turister, der måtte komme ind i forretningen, har mulighed for at betale med deres Apple og Google Pay. Det er ikke kun Apple Pay, den kan modtage. Den kan altså også modtage Google Pay. Så den er sådan set forberedt for fremtiden. Nu har jeg talt om, hvad alt det her andet noget, det kostede. De her terminaler og så videre, både transaktioner og aftaler og så videre. Den her kostede, ud over transaktionsgebyret, også en softwarelicens til Point, som var leverandøren af kasseterminalen, på omkring 2.000 kroner om året. Hvad så med det her? Apple Pay, iSettle og så videre. Er det gratis? Nej, det er det jo selvfølgelig ikke, fordi der er jo ingen, der kan leve af at arbejde gratis. Så simpelt er det. Med iSettle, og altså den mulighed for at modtage som forretningsdrivende Apple Pay i øjeblikket i Danmark, indtil det kommer til den her, der får du et point of sale system gratis. Det vil sige, at du skal ikke betale licens til det. Du kan gå ind og hente det på Apple Store. Der henter du iSettle-appen, og i den, der er der altså et system, der kan erstatte et kasseapparat. Altså den her klump, der er herovre, alt det her, det kan blive erstattet af en iPad, en bonprinter, en kvitteringsprinter, og så den her til at tage betalinger. Det vil også være muligt at tage imod betalinger via de almindelige dankort, dog uden integration til kasseapparatet eller til det der point of sale system. Og hvor får iSettle så deres betaling fra? Jo, iSettle, de tager 2,75% af alle betalinger, der kører igennem den her terminal. Det vil sige, kontantbetalinger, dankortbetalinger osv. i forretningen, det skal jeg ikke betale for, det kører via Nets. De 2,75% de trækker, det skal jeg betale af Apple Pay, Google Pay og de kreditkortbetalinger, der bliver kørt igennem den her terminal. Det er meget, 2,75% af en buket til 100 kroner, og det ved jeg godt, du ikke køber, fordi du ikke er nære, du elsker din nære, det er forkert sagt, men du vil jo gerne give din kone en buket til flere 100 kroner, ikke sandt? Det er jo nødt til at sige som blomsterhandler. Men af en buket til 100 kroner, hvis vi rent hypotetisk forestiller os det, ja, så skal jeg jo som butik aflevere 2,75 kroner til iSettle. Men tænk lige over, hvad jeg får for de 2,75. Jeg får sådan en her. Den har jeg dog købt og betalt for. Den her terminal, den har kostet mig, det har lige kørt tilbud på det, 600 kroner for stander og terminal. Terminalen alene gav jeg 300 kroner for. Det er en engangsbetaling. Standeren herover, stolstanderen, den har vi givet også 300 kroner for. Og hver måned giver vi 300 kroner for den her. Engangsbetaling, løbende betaling. Betaling på gebyr med gratis licens til kasseapparat. Betaling af licens ind over det løbende gebyr. Så kære venner, det er en fornøjelse at fortælle, at i dag kan man betale, eller lige om lidt kan man betale med Apple Pay i min kones blomsterforretning, også selvom vi måske ikke kan få det endnu som forbrugere i Danmark. Det her swipskilt, hvor pokker det egentlig af? Det er et eller andet sted. Der. Swip er som sagt på vej væk. Det er rimelig overbevist om. Vi har fået det, fordi vores bank krævede det på en eller anden måde. De ville gerne have, at vi skulle have det, fordi det var gratis nu, men det vil ikke sikkert blive ved med at være gratis. Klistermærket kan ikke engang sidde særlig godt fast. Så swip er på vej ud. Så til bankerne har jeg ikke godt råd. I stedet for at blive ved med at pose millioner af kroner i jeres egen swip-løsning, så kontakt Google, kontakt Apple, og lad os få det her Apple Pay til at køre i stedet for. Jeg vil følge den her video op med flere videoer om, hvordan jeg rent faktisk får taget det her apparat her i brug. Hvordan den kan erstatte det her maskineri, der står over i hjørnet. Der skal selvfølgelig en bonprinter og lidt af hver til. Og hvordan det rent faktisk er at bruge et kasseapparatet, systemet, som følger med den her løsning hos iSettle.
Så det vil der komme mere af i fremtiden. Det var ordene herfra. Apple Pay, nu kan du betale i Fruens Blomsterforretning. Hej. Og jeg glemte selvfølgelig at sige, at det er næste uge, jeg udsender informationsmateriale omkring Aftenskolen for Programmering i 2016. Så hvis du ikke vil gå glip af det, så øverst inde på bideblog.dk, der er der en tilmelding til nyhedsmailliste. For det er på nyhedsmaillisten, at jeg sender information ud omkring årets Aftenskole i Programmering. Og sidste år, der lavede vi blandt andet noget med... Vi startede op på noget omkring sådan noget point of sale. Og hvem ved, hvad jeg kunne finde på, at vi skal lave i år. Det kommer mere om i næste uge. Så kig ind på forsiden af bidblog.dk. Og så er der ikke mere omkring Apple Pay, terminaler osv. for denne omgang, der kommer mere.